Har du ikke set, at de har taget alle træerne ned derude? Nå. Jamen, så har der noget slettet til. Der er blevet sagt til en, jeg kender derude, at der var blevet spurgt samtlige, der boede derude, og der var, havde fået fortalt, hvad der skulle laves der. Der skal muslimerne, de skal have haver derude. Har du ikke set, at de har nedlagt alle træerne derude? Hvorfor får de siger myndighederne, at det har alle fået at vide derovre? Jeg har hørt om det i går. Nej. Den er god nok, den her. Jamen, jeg vil ikke give navnet til den, der har fortalt mig det, men han har det sort. Ja. Må vi høre noget larm? Er I glade indtil videre? Skal I se Love Shop og Flaming Lips? Har I set Mark Kozelek? Det har jeg ikke, for der havde det lydprøve. Velkommen til. Come on.
Den næste sang vil jeg gerne dedikere til min onkel, som heldigvis er død. Ja, jeg var så bange for ham. Han var fuld hele tiden, og jeg kan bare huske, han hele tiden spurgte mig. Tørstyrt, onkel, han ligner Elvis. Og jeg var så bange for ham. Den er til dig deroppe. Det er nummer, der hedder Jeg kan se det, at du ved det. We'll be right back.
Tusind tak. Det er en kæmpe fornøjelse at spille for jer. Vi vil gerne spille et nummer fra en plade, der hedder Slår Skov. Skrev det her nummer sammen med Asger Barton. Hans kæreste forlod ham, og så skrev vi et fedt album på den kæmpe smerte. Og som bonus kom hun kraftedeme tilbage. Giv hende en hånd. Han har nemlig givet hende en masse fingre. Ja, nu skal I høre. Den er til Henrik Hall. Og speaking of love shop, det næste nummer er skrevet sammen med Jens Sundmark, og det hedder Narkokys, og vi vil gerne spille den i en Depeche Mode hyldest. You ready for this? All right, listen here. I skal lige have en bitte bajer, mine damer og herrer. I salute! Even flow! Du kom altid for sent og i dag vil snart gå sin vej. Fra din seng uden sang til din by, der kunne regne med mig. Fra den skygge du blev et år på den kolde
Jeg er som jeg plejer.
ikke styr på min kostyr. Jeg har ikke styr på lortet. Jeg har lort på styr. Jeg har lyst til meget mere end du aner. Øjne der lærer 10.000 planer. Men i morgen gjorde jeg som jeg plejede. Tusind tak. Vi fortsætter. Vi skal ikke spille så længe. Vi vil gerne spille et dopnummer. Det hedder Medicin, og det lyder sådan her. Ja, vi ser, om vi kan nå det. Der er Thomas Treo. Hej, Thomas Treo. Jeg glæder mig. We'll be right back.
Jeg satser på at komme med en ny plade den 1. februar. Inden da, og kommer der også ny, vi sidder bare her med Jørgen Leth. Thijs Frandsen laver lyd. Lyder det godt? Thijs er nu veganer, det fik han lov til at forklare til Jørgen Leth på færgen til Aarhus. Jørgen, han sagde bare, hvordan fanden har du fået malet dig op i det, Jørgen? Hvad skal vi spille? Hvad? Det her nummer, det hedder Kolds, og det lyder sådan her. Sidste nummer i aften med ro på, inden vi fyrer en konge af. Er I klar? Synet er solskin. Jeg savner en
Asger Barton, mine damer og herrer, på the keyboards. Så går der totalt Steffen Brandt i den, det kan jeg godt sige dig. Nu skal jeg fandme spille keyboard og synge på samme tid. Er I klar? Han er fed. Jeg elsker også de projekter, han har sammen med Bettina Dikov. Hold da op. Det er skidegården. Jeg er stadig fan. Er det tempoet fri? Er I klar? Morgenlys udenfor. En længe ventet sommer åbner sin dør. En helt ny tilstand, den står på klæv. De lange vinterne er gået i sommer igen. Kig forbi uden tøj. Jeg så dig gå hen ad vej. Det føles sin kende besværligt at hilse på. Selvom der ikke er en skid, som vi egentlig skal nå. Morgenlys udenfor. Morgenlys utenfor. Jeg drømmer, at du ligger lige her ved siden af mig. Så bliv hos mig bare lidt endnu. Om det er bare en manøvre. Kig forbi uden tøj. Jeg så dig gå hen ad vej. Det føles en kende besværligt at hilse på.
Spiller en til. Vi laver et jam mere. Vi jammer lidt heroppe. Det er i orden, ikke også? Vi aner ikke rigtig, hvad der sker. Det er vores undskyldning. Det her nummer, næste nummer, det bliver i hvert fald et medley mellem et nummer, der handler om at blive skudtet nordvest. En forfærdelig tragedie. Det hedder Det Gjorde Han Så. Og med en snas af et nummer, der hedder Inden Du Falder I Søvn. Så nemmer. Kyst, knæk nummer to, der er så meget, vi skal nå, når det er lige
var det jeg nogensinde. Der er falsk jernbog, det er gift i lungerne, jeg nu er græs, og jeg er mere end jeg nogensinde har. Er I med mig? Var det dejligt at spille for en masse mennesker. Må lige høre det igen? Du har der blod og savn. Men pludselig stoppede en masse fucking bag. Falder lige så tung du er. Fylder ingenting til sidst. Os to pludselig ro 2-0-0-2. Narkokøs knæk nummer 2. Der er så meget vi skal nå, men det er lige mig. For det føles som en 12 timer trunk. Der på det værste arbejde jeg nogensinde har haft. Der er faldskærm på, med gift i lungerne. Jeg er på halvgrad, der er jeg mere end jeg nogensinde har haft. Os to pludselig ro 2-0-0-2. Narkokøs knæk nummer 2. Der er så meget vi skal nå, når det er lige meget. For det føles som en 12 timer trunk. Der på det værste arbejde jeg nogensinde har haft. Der er faldskærm på, med gift i lungerne. Jeg er på halvgrad, der er jeg mere end jeg nogensinde har haft.
siden af mig. Så vær lidt forsigtig, lige inden du falder i søvn. Måske bliver det alt for meget for mig. Ja, måske bliver det alt for meget for mig. Måske bliver det alt for meget for mig, for mig, for mig, for mig. Vibskov på trommer. Sten Røb på trommer. Asger Martin på keyboards. Vær lidt forsigtig.